Let's draw. Tak fordi I så med. Det her, det var en art swap med Art of Fredskov. Han er en YouTuber, men han har ikke så forfærdeligt mange subscribers. Jeg giver lige et link hernede i bunden, så kan I hoppe ind og kigge på ham. Og musikken, der er blevet brugt her i, er fra en gammel kammerat, Michael. Made It. Han er ikke på YouTube, men jeg efterlader lige et link til hans SoundCloud, eller hvad det hedder. Så kan I lige tjekke ham ud. Ses næste gang. Bye. Optager nu.